Skat, vi har snakket om det 30 gange. Vi kan tale om det igen, når du bliver 13. Ej, hvor er du dum! Skat, du skal ikke være sur på mig. Jeg kan godt få at gøre dig godt igen. Far, må jeg godt, når jeg bliver 11. Skat, jeg har måske noget, jeg kan gøre dig glad. Når du bliver 11, så kan vi måske ikke godt tale om at få en hund. Måske kan jeg. Yeah!